Jamen, jeg tog herned for at få et afbræk i hverdagen og komme helt ned i gear, og så også for at få dyrket en masse motion og måske få styr på nogle teknikker, og det har jeg virkelig fået. Det har bare været helt fantastisk. En dag nærmest, så er man bare fuldstændig nede i gear og afslappet, og man kan blive ved med at kigge på den her udsigt. Jeg har simpelthen så overdrevet skønt. Mange kroge, man kan slappe af i og trække sig, hvis man har brug for ro og mulighed for hygge sammen med alle mulige andre søde mennesker. Så det har på ingen måde været mærkeligt at rejse alene. Det bliver hurtigt sådan en lille familie. Jeg kan helt klart anbefale det. Det er nok noget af det bedste, jeg nogensinde har gjort for mig selv. Det er en vitaminindsprøjtning ud over, hvad jeg kan beskrive. Det var en helt anden person, der kommer hjem, føler jeg. Jeg håber, det var ved. Ej, det har været helt fantastisk. Jeg vil virkelig anbefale folk at gøre det. Gør det for sig selv, fordi man får bare noget, man kan slet ikke beskrive det. Det skal simpelthen opleves. Og det er bare så meget anderledes, end hvad man kan få andre steder, fordi man er her på det her fantastiske sted. Og jeg vil ønske, at kunne se værelserne nu her, fordi det er helt vildt. Og super lækker mad. Fantastisk mad. Jeg tror aldrig, jeg spiser mange grøntsager på en uge. Og jeg tror aldrig, jeg har været så lidt sulten imellem måltiden. Skønt.